så et vigtigt begyndte at dimme op med minder jo. Jeg vil godt sige færdigt. Så bliver der bare færdigt. Der kom det over med mikrofonhåret. Kan du huske det? Det der kæmpe hår, der han havde. Det var det der med til sommer. Om jeg gør dig ikke noget. Jeg havde faktisk en rigtig del, som tabte det lokale. Så om morgenen er det hul. Det var også Vejle var også, de var nemlig tør at følge. Den 14 år siden, jeg kunne være. Den ligner at se, hvordan det ser ud. Stop!
Det forsvinder lidt så hurtigt, som man kan sælge fra sig. Så er det, der er på sin arbejde, der er på en show, som skulle være